og roligt. Lidt dybere ind. Bevæg hånden. Og bevæg hånden. Sådan. Og blød hånd rundt i hjørnet. Ikke nogen hånd for dig. Sådan. Kigger op ind. Lille smule mere frem. Godt. Venstre ben ind. Det er bare i orden, Dotte. Det er fint det der. Venstre benet på. Godt her. Hold den fremme. Rigtig godt. Jeg begynder ligesom blive i rammen nu. Det er super. Lidt ned igen. Blød hånd igen. Meget, meget bedre. Og til det der lidt en svage bold, så er det jo rigtig godt. Ben lidt på igen. Hovedet tilbage. Sådan. Nemlig. Så har du fundet lidt mere balance på den også. Godt. Rigtig godt. Og den er rigtig lavet mere frem lidt godt. Der er en god der. Og er med ind. Nak lige igen. Super hånd, der er det godt. For venstre tøjle. Rigtig. Og højre med lidt ind igen. Ja da. Og begge hånden til. Ikke rod. Sådan godt. Og stille og roligt skråt igennem igen. Uden at gøre for meget. Rigtig fint her. Bevæg hånden lidt. Indvendig ståle. Blødt rundt. Stød i venstre tøjle. Det er op med det. Og husk ikke at blive for låst i hånden, når du drejer. Hvis hun har en frem og ikke reagerer, så rører med kæppen. Ikke hårdt, men den ligesom dirigerer. Godt. Ja, rigtigt. Venstre ben væk. Godt. Super. Sådan der. Og højre ben igen. Rigtigt. Så venstre ben ind op, og så rider hjørnet. Ud til hjørnet. Hårdt venstre tøjle. Åbner de højre, så får plads til at være. Det er godt hårdt. Nemlig. Og venstre ben. Godt. Helt roligt. Nu begynder sgu da lige ind, jeg ved, hvad den skal. Godt. Sådan. Godt se, nu dvæler den lidt mere i kraven. Rigtig godt. I stedet for, at den ligesom bliver på panik, når du låser. Godt det der. Helt roligt. Super så det. Ikke pres mere end det. Godt. Lige ved venstre ben. Sådan der godt. Så får det tage en lille land. Ikke låse hånd. Godt. Venstre ståle. Fint. Kig frem og hen. Så får I et mulderkud der på bag. Venstre ståle igen. Rigtig. En omgang mere samme måde. Stille og roligt. Godt her. Ned og frem. Venstre ben igen. Venstre ben. Godt slår det. Fint det der. Du kan flytte hånden, men bare trykker venstre ben. Og roligt igen. Sådan. Og en lille smule slidt. Venstre ben ind. Lidt frem igen. Super her godt. Kig op igen. Og en lille smule. Så prøv når du er ude af hjørnet lige tryk en lille smule på en op langsiden her. Så ser du kan holde sig stabil, men der er lidt større slik. Godt. Fint. Prøv på det. Godt. Så bare langsomt i sædet igen. Ikke kan tilbage i tøjlen, men ride langsomt. Godt. Prøv det samme igen på næste langside. Så du ikke trækker tilbage i tøjlen, når du bare rider lidt forsigtigt tilbage i næstridning. Godt. Så den venter på stedet. Ja, okay, der er en finger op. Godt. Fint. Udmærket. Så venstre ben væk. Godt. Sidste gang, hvor du trykker lidt på op langsiden. Sådan der, rigtigt. Og hold trykket.